Den 6. juni inviterede solidaritetsorganisationen International Forum til et oplæg under overskriften "Spænd hjelmen, her kommer den humanitære imperialisme". Arrangementet vendte nogle problemstillinger til videre debat på venstrefløjen, og vi bringer her et kort uddrag fra arrangementet med oplægsholderen for International Forum, Ulrik Kohl. Det handler om humanitær intervention eller humanitær imperialisme. Der dukker jo hele tiden en ny diktator frem, en ny Hitler, som undertrykker sin befolkning og som begår forbrydelser mod menneskeheden, som gør, at Vesten er nødt til at gribe ind militært for at beskytte menneskerettighederne. Det er i hvert fald den historie, vi hele tiden får at vide. Og dem, som er modstandere af krig, de bliver tit fejet af banen som nogle naive fjolser, der jo ikke kan byde på nogen alternativer. Der er sket noget rigtig godt i verden, som vi har oplevet. Det er sket i vores tid, nemlig det, at mennesket er rykket i centrum for udenrigspolitikken. Det er sådan, at de humanitære interventioner, som vi har oplevet igennem de sidste 10, 15, 20 år, afspejler, selvom nogle af dem er gået anderledes, end man kunne have håbet, så afspejler de, at det er slut på den tid, hvor en tyran kunne begå folkemord på sin egen befolkning, mens hele verden passivt stod til. Det er en stort skridt fremad, også selvom at krig er en grim ting, så er det, at vi har humanitære interventioner, er med til at sætte menneskerettighederne i centrum for udenrigspolitik. Og det er et stort fremskridt, og det skal vi være glade for, kritiske overfor, men i bund og grund skal vi bakke op og være kritisk positive overfor humanitære interventioner. Det er den ene idé, der kommer til at være her i rummet. Og den anden idé, der kommer til at være her, det er, at der er sket noget rigtig slemt, noget alvorligt og noget forfærdeligt i de seneste år i vores verden. Hvor vi ser, at de værste folkemord og massive krænkelser af menneskerettigheder, som er sket i verden, de er sket som en direkte følge af USA og Vestens angrebskrige mod lande som Irak og Afghanistan. Angrebskrige, som Danmark har deltaget i, og som har kostet 100.000 af uskyldige menneskers liv, og hvor flere millioner mennesker er drevet på flugt. Det er dobbelt slemt, fordi det kynisk bliver fremstillet som om, at det er til gavn for de mennesker, der bor i de lande, der bliver angrebet, at man laver de her angrebskrige, som man kalder for humanitære interventioner. Det er i bund og grund en kamp for Vestens geopolitiske interesser. Det er humanitær. Det er imperialisme forklædt som noget humanitært. Det er det andet idé, der kommer til at være her hos os i rummet. Og de her to idéer, skal ikke være nogen hemmelighed, at jeg er tilhænger af den sidste idé, den anden idé. Men jeg tror, det er ekstremt vigtigt, at vi bliver skarpe på, hvorfor er der mange mennesker, der mener både det ene og det andet. Orientekspressen, det er den gamle toglinje fra Paris til Istanbul i en af sine udgaver. Og sjovt, den siger jo også noget om hele vores vesteuropæers opfattelse af, hvordan verden hænger sammen. Fordi i sagens natur er det jo en jernbanelinje, der går tog den ene vej, og så går det ligesom tilbage igen, og frem og tilbage. Ligesom fra Frederikshavn til København. Men den hedder selvfølgelig Orientekspressen, fordi det er den, som vi bruger, hvis vi hurtigt skal ud til Orienten, til Istanbul, og hjem igen. Den er ikke tænkt som Occidentekspressen for folk fra andre steder, der skal til Europa. Det siger noget om vores eurocentriske, vores verdensbillede, hvor vi altid selv er i centrum. Og det er jo sjovt, når man så i dag tager Orientekspressen, den hedder stadigvæk Orientekspressen. Og den stiger man på om aftenen i Istanbul, og så kører man gennem Østthrakien og om natten ind gennem Bulgarien, og det går langsomt, og det gungner og skungner, og når man så vågner op om morgenen ved sådan det første dagslys, så kan man se måske nærmest endeløse marker af solsikker og majs og heste, der går og græsser langs jernbanen i Bulgarien, og toget kører videre ind til en forgrening i det sydlige Serbien, der hedder Niš. Niš er en stor by. Det er ligesom Horsens i Serbien. Hvis man så går over i en anden ende af byen, på den anden side af floden i Niš, så ser man
den enorme tobaksfabrik, hvor nogle af de mest populære mærker. Du har været niche, kan jeg høre. Nej, jeg tror Belgrad. Du kender det. Som har produceret nogle af de meget populære mærker, som Drina og så videre, er stadigvæk gør det. En af de største, hvis ikke den største, tobaksfabrik på Balkan. Den blev købt kort efter krigen mellem os, Danmark, resten af NATO og Serbien Montenegro i 1999 af Philip Morris, det store multinationale amerikanske tobaksselskab, og heldigvis blev den for Philip Morris blev den købt billigt, fordi den havde lidt omfattende skade som følge af krigen. Det lykkedes for den serbiske regering, der tog over efter Milosevic, at tiltrække udenlandske investeringer. Det er enormt vigtigt for den slags lande. Man skal tiltrække udenlandske investeringer. Det var også vigtigt for den nationalistiske regering under Milosevic. Og det lykkedes i form af, at noget af det her skal vi sige, historiske økonomiske arvegods Niš, tobaksfabrikken, havnede på amerikanske hænder for en ganske billig penge. På vejen, når man går over floden, så er der et mindesmærke, et lille monument, en plade, som er rimelig nøgtern, hvor der er listet navnene på 15 mennesker, som for næsten præcis 15 år siden, 99, blev dræbt i et NATO-bombardement af Niš. Det var ikke en stor nyhed i de danske medier på det tidspunkt, fordi det skete nemlig samme dag, som at NATO også bombede den kinesiske ambassade i Beograd og dræbte nogle kinesiske diplomater. Det var en CIA-operation, og den fyldte naturligt nok mediebilledet den dag, men samtidig skete der altså et angreb af NATO F-16-fly på Niš, som bombede. De gik efter det. Sådan er det jo altid, at NATO går efter militære mål, og det er tit kirurgiske angreb. Og i det her kirurgiske angreb lykkedes det at ramme 2 forskellige sundhedsinstallationer, et hospital og en sundhedsklinik, også busstationen og det lokale marked. Og det dræbte altså 15 civile på stedet og sårede næsten dobbelt så mange. Og undskyld ironien i det med de NATO's præcisionsbombardementer, men det tror jeg bare, det er vigtigt, fordi det er tit at påpege, at de præcisionsbombardementer i krig ofte er et meget stumt instrument, og ikke en kirurgisk kniv, som vi nogle gange får præsenteret. Godt. Hvor vil jeg hen med det? Jeg vil godt derhen, at vi skal ikke særlig langt væk fra lille København, før at folk har nogle fuldstændig anderledes former for erfaringer og oplevelser på deres egen krop med det emne, som vi snakker om i dag, humanitære interventioner. Vi skal huske på, at vores, Danmarks og resten af NATO, USA's krig mod Serbien og Montenegro, var jo begrundet i, at vi ville forhindre overgreb på den albansk-kosovariske befolkning i Kosovo. Det var ligesom argumentet for, at vi gik i krig. Det er ekstremt vigtigt, fordi Danmark er et krigsførende land. Danmark har aldrig været så meget i krig, så mange steder på så kort tid, som vi er nu. Og det er noget, der sker med en bred opbakning fra befolkningen. Og det bunder simpelthen i en mangel på information, mangel på debat og mangel på, at der er nogen, der råber op om uretfærdighed i det her. Og selv politikeren fra venstrefløjen, Enhedslisten for eksempel, har bakket op om en angrebskrig mod Libyen, så mener jeg, at det skyldes simpelthen en kortslutning og en mangel på forståelse for, hvad det er for en måde, imperialismen fungerer på i dag. Og det er det gode hjerte, der løber af med os og får koblet hjernen lidt fra, desværre. Og derfor har vi brugt i dag til en debat, hvor vi prøver, uden at have pistol for panden, der hedder, der er alligevel på et folkemord, vil du bombe, ja eller nej, og diskutere, jamen, hvad er det, der er fællesnævnerne i Danmarks krig mod Irak, Afghanistan og Libyen. Og det næste
fordi vi må forudse, at der kommer en næste